Ellers så står man måske lidt med den der bagtanke, at Harrington godt kan miste sin. Jo, men Harringtons chance for, jeg tror filosofien det er, at Harringtons chance for at få sin i, er større, når han ved, at McGinley også har et forsøg. Åh, der er masser af muligheder. Der er masser af teorier. Ja. Den her skal jeg i hvert fald i for at dele. Det kommer den også. Jeg skal ikke give de der 2-3 meter pot, hvor det er afgørende. Det skal man ikke. Det er sikkert som armen i kirken. Det er den hårdeste mand fra 3 meter. Det mener jeg virkelig. Det er bestemt svært at lave birdie på, og jeg vil nok sige, chancen for, at hverken Ola Thabal eller Seve laver en par, den er ganske lille. Den er lidt i højre. Pinden står i venstre, så må ikke der er plads til den der. Nej, det var der ikke helt, nej. Men det er en sikker par for Seve, det der, vil jeg tro. Jamen, man er mere urolig, hvis han er på fairway, ikke? Jo. Faktisk lige så snart, vi kan komme i gang med det. Nu skal I se, de her to spanier, de skal nok sørge for at komme så tæt på, så Harrington, han skal hole sin for birdie for at vinde hullet. Og Seve har bestemt det letteste bunkerslag. Der er nok ikke nogen af de her bunkerslag, der er specielt lette, men det her, det er i hvert fald den bedste chance for at få den til at stoppe ved hullet. Han ligger en lille smule op ad bakke, han kan få god højde på den her og næsten flyve den hele vejen op til hullet. Nej. Jo. Vent og gør den den anden. Yes! Nej, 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 nej. Ja, ja, det hedder jo ikke Steffi Trophy for ingenting. Tak for matchen. Tak for matchen. Og så kan du give alle sammen. Det er færdigt nu. Værsgo. Og heldigvis stor smil også fra irerne. De er godt klar over. Og det var da den bedste, det næsten kunne ske for. Severiano Ballesteros lukker og slukker i den match. Det er unægteligt et klip, det vi får at se nogle gange. Det kommer til at vises i højdepunktsfilm og hvad ved jeg. Det er skønt at se den gamle mester. Men det er en sjov måde, han slår den på, fordi han lander den ind midt på green. Og så i stedet for, at man tror, at han vil smide den helt op og spinde den lidt, ja, så slår han den lidt tykt i sandet, så den lander midt på green, og så releaser den til hullet. Prøv at se, han tager den ned i sandet lang tid før bolden, så han slet ikke får noget spin på, så han kan trille den det sidste stykke som et pot. Og det er altså... Ja, man kan kun gøre ligesom Ola Thabal. Læg sig ned og... Det er virkelig... Det er stort. Ja, jeg kan se... Jeg vil sige, symbolet, logoet for turneringen her. Det er jo altså også Ballesteros, der puncher luften med sin næve, fra dengang han vandt British Open. Og det er det samme her. Sikke et makkerskab. Så har vi kun en match tilbage på banen. Den ser faktisk en lille smule lysere ud derude nu. Er det som om, at nogle af skyerne har trukket lidt væk? Lad os håbe det. Det er som de siger her, hvis man ikke kan se bjergene, så regner det. Og hvis man kan se bjergene, så kommer regnen. Så